Hun kan simpelthen lidt af hvert. Altså, vi var på Læsø tidligere i år jo, til en lille litteraturfestival over på Læsø. Og Louise, hun blev simpelthen smidt, nærmest bagbundet og blind ind i en paneldiskussion, der blandt andet indeholdt Henrik Nordbrandt og Marianne Larsen og nogle norske forfattere, ikke? Men hun klarede det simpelthen så flot. Hun har fandme styr på det. Og jeg skulle forundre over, at hun kan gennemføre, hun har den disciplin, hun har, fordi hun skriver fantastisk godt, og hun har simpelthen en sans for detaljer, som jeg misunder helt vildt meget. Altså, at dem, der skriver prosa, man ved, det er fandme et arbejde, altså. Jeg har altid haft en fornemmelse af, at min far han havde en uforløst kunstner i sig. Jeg vidste også godt, hvorfor han drak, og det var selvfølgelig, fordi min mor var død. Men det er ikke forståelsen, jeg er ude efter, fordi vejen til helvede er brolagt med forståelse. Nu kalder du jo bogen for dronningen af alkohol, ikke kongen af alkohol. Ja. Hvordan sådan helt personligt i forhold til dig hænger det sammen, om det gør? Jeg tror, jeg valgte en kvindelig figur, fordi jeg bedre kan leve mig ind i den. Der er mange, der har spurgt mig, om den her novelle er selvbiografisk, og det er den absolut ikke. Men jeg er glad for, at jeg bliver spurgt om det, fordi jeg har en fornemmelse af, at det har virket, hvad jeg har gjort. At jeg har forsøgt at sætte mig så meget ind i den her tilstand, at det virker ægte, og det er vigtigt for mig. Min evne til at indtage alkohol ligger mig i blodet. Jeg er ud af en familie af professionelle alkoholikere. Fra moders såvel som faders side, det har ligget som en latens, en mulighed. Ventet på at blive udviklet, forædlet. Men at tro, at evnen til at leve sit liv som professionel alkoholiker blot kommer af sig selv, af den simple grund, at man drikker, det er hovmod, arrogance og selvbedrag. Ingen kunstart kan udvikles til perfektion ved den blotte udførelse. Det kræver bevidst intention, vedholdenhed og en smertetærskel af en anden verden. Jeg har altid været langt mere velfungerende i berusetilstand, mere socialt, charmerende, udadvendt. Når jeg var ædru, var jeg jo bare mig selv, kedelig, genert og selvbevidst, på grænsen til det anale. Og min frisyre, min makeup, min velplejenhed, min veltagenhed og opførsel. Og mit arbejde. Jeg levede aldrig nuet. Der var altid i morgen. Det tidspunkt, hvor til jeg skulle stille mit ur. På den skov af mennesker, jeg skulle passere for at nå mit bestemmelsessted. Antallet af skift med offentlig transport og den lidelse, der var forbundet hermed. Antallet af varer, der skulle indkøbes. Det var sum af dagens bestanddele. Antal, logistik, overlevelse, socialiseringen, tvangshyggen. Om den fandt sted på arbejdspladsen eller i øvrige sammenhænge. Så længe den fandt sted uden alkoholens frigørende virkning, var den inflateret af tvang og gennemsyret af falskhed. Kun på baren fandt jeg en frihed. Den frihed kunne imidlertid komme over i overdrevet fuldskab, snøveri, falden i søvn i baren, opkast og delirium. Jeg havde endnu ikke fundet balancen. Det er min depressionsdiksamling. Ja. Eller min bipolare dæksamling. Ja. Og jeg har selv lavet billedet. Der er nogen, der synes, det er pissegrimt, men jeg synes faktisk, det er meget fedt. Fordi det er sådan et crossover mellem den depressive dæmon. Ja. Og det der himmelske lys, som man er omgivet af, når man, eller man tror, man er omgivet af, når man er manisk. Ja. Jeg har oplevet det som også sådan et, altså, nærmest religiøs, at jeg var ramt af Guds hellige lys, altså det er jo også en ret ukonstruktiv måde at gå rundt og betragte sig selv på, altså. Og så har vi rosen hernede, som på en eller anden måde danner en bund. Den har torne, men den er måske også mulig at komme tilbage til. Mm-hmm. Det er i hvert fald det aspekt af håb, der er i den her digtsamling. Dronning af alkohol er også en parallel til den kreative proces. Det er en advarsel om, hvad der kan ske, hvis man ikke følger sin kreative proces. Det kan lede til rigtig, rigtig mange frustrationer. Ja. Julia Cameron, som jeg er meget inspireret af, hun er sådan en, hvad hedder det, professor i kreativitet, kan man kalde det. Ja. Hun beskriver
den uforløste kunstner som en skyggekunstner. En der lever i skyggen af kunsten. Og oplever det som en utrolig stor frustration. Men hvis man forløser den her kunstner, så vil man blomstre. Jeg måtte have en drink, før det var muligt at foretage noget, som involverede en målrettet handling fra et punkt til et andet. Jeg måtte have den drink. Det vendte sig i mig ved lugten af de opkast, der steg fra dynen, efter den havde absorberet varmen fra badeværelseskullet. Men manglen på maveindhold fremprovokerede kun en skarp, syreagtig smerte. Jeg tog med ud i køkkenet, støttede mig til karme og møbler undervejs. Så åbnede jeg køleskabet med den ene hånd, mens jeg klamrede mig fast til kanten af det med den anden. Med rystende hånd fandt jeg en dåseøl og brækkede en negl, da jeg satte fingeren under ringen for at åbne den. Men jeg var ligeglad med smerten. Det kølige væs, da jeg åbnede øllen, var som et kærtegn i mit øre. Og den svale perlen, der løb ned i svælget, var velsignet. Jeg lod mig glide ned på køkkengulvet i et forstadie til små tips i lettelse. Det var som en syndsforladelse. Jeg synes, det udtrykker meget godt, hvad depressionen indeholder. Det er ligesom sådan et mørke, som begynder at overtage ens sind. Stille og roligt, det kommer og hapser flere og flere bidder af ens sjælefred. Og det var meget interessant, fordi det er lidt alien-agtigt forekommer det, og det er også ligesom af baghovedet, som gør det lidt alien-agtigt, også er sådan en, her nær sagt, en stenformation. Ja. Og så det der mørke, der kommer ind i cracks fra højre. Yep. Det beskriver egentlig meget godt, det du siger beskriver meget godt, hvad en depression også indeholder, nemlig den her stivnede mimik, det at man føler sig som en stenstøtte, og det der med, at man bliver mere og mere besejret af mørket. Og det at hovedet det er meget stort, det beskriver ret godt, hvordan ens tanker, man er låst fast i sine tanker. I fagsproget hedder det rumination, det vil sige, at man tykker drøv på sine tanker. De kører bare igen og igen, de samme tanker, som kun handler om ens væsens elendighed. Fordi rød er så kraftfuld en farve, så kan den jo også både gå i to retninger, det diabolske og det sanselige. Hvad lyst jo også gør, kan man sige, i sin natur. Ja. Men og jeg synes, at noget, der er fantastisk interessant ved kunst, det er, at det bliver også skabt, uden at man ved, hvad man gør. Ja, det er nemlig, et af de fedeste aspekter ved at være kunstner, at den er sgu nogle gange klogere, end man selv er, eller det er den faktisk som regel. Jeg er meget inspireret af Jung og hans teorier om arketyper, for eksempel. Ja. Hvordan de manifesterer sig i den kreative proces. Ja. Og hvis man skulle sætte arketype på den der, så er det sgu nok djævlen, tror jeg. Djævlen? Ja. Men der er jo fantastisk... det kan man godt. Du og jeg kan jo godt lide djævlen. Jo, fordi det er dualismen her i verden. Ja. Ikke? Man siger, det gode og det onde, men det er også noget med styrke og energi, når man siger William Blake. Ja. Energi er godt, og det samme for helvede, eller sådan noget andet. Ja. Ja, altså den brændende ild, ild, som er lidenskaben, som vi har brug for. Men hvis vi nu går videre til et af de andre billeder, så vil jeg gerne lige vise en modpol. Lad os prøve at kigge på det der med det himmelske lys. Vi har en eksplosion for enden af bækken, og så har vi sådan en, hvad hedder det, Edvard Munch-agtig sol. Det er sådan lidt vildt. Mm. Hvad foregår der? Det, der sker der, det er faktisk, at det lys, der står for enden af den bæk, det er faktisk Jesus. Men han har faktisk været en trøst for mig, og er det stadig i de her tilstande. Når jeg så har været manisk, så har jeg måske troet, at jeg var lidt mere himmelsk, end jeg rent faktisk er. Men når jeg har været depressiv, så er det sådan en åndelig skikkelse, som jeg har holdt fast i. Fortæl mig lige, jeg har nær sagt til forklaring for folk, der bor øst for Storebælt. Mm. Altså det er sådan meget fordom. Men anyway, hvad er der i den Jesus-figur? Hvad er der i den Jesus-figur? Ja. Jamen der er en fuldstændig kærlighed.
Der er intet andet end kærlighed. Det er simpelthen sandheden og vejen og livet, som man siger. Jeg er interesseret i religion og spiritualitet som sådan, og jeg synes, der er virkelig mange spændende åndelige skikkelser, som også kan bruges som kan betragtes som arketyper måske. Hvad kan du nævne nogen? Jamen, jeg kan nævne de nordiske guder. Altså, de er super spændende, hver en af dem. Og det står muligvis i stor kontrast til det, jeg interesserer mig for inden for kristen spiritualitet, men altså for mig, så er det hele sgu bare i orden. Hvad fanden er det for noget at sige til folk? Det, det her billede, det er et meget godt eksempel på en, altså både hvad billedets sprog kan, men også hvad hiphop kan. Ja. Det, på det tidspunkt, hvor jeg tegnede det der, der havde jeg lige stiftet bekendtskab med Nian og Suspekt, og jeg blev bare super forelsket i begge dele, fordi deres sprog, det bare er så, for det første, deres vokabularium er jo enormt stort, og den måde, de sammensætter sproget på, er fantastisk. Og jeg elsker, at de er så møgbeskidte i kæften. Altså, der bliver sagt luder, kællinger, horeunger og stikkersvin alt hvad det danske sprog kan indeholde af beskidthed, det mestrer de. Og det tiltalte mig utrolig meget på det tidspunkt, fordi det, jeg havde brug for at komme af med nogle aggressioner. Og det var muligvis også en del af overgangen til, hvordan jeg gik fra primært at lave billeder til blive forfatter. Fordi jeg opdagede på en ny måde, hvad sproget kunne. Jeg har det viske i mig. Hvad siger du til den? Morgen tredje dagen kun på snitter. Hvad siger du til den? Giv ikke en fuck om du kan lide mig. Hvad siger du til den? Jeg er jo sjov, men du er ikke putte glitter. No sass. Sikker svin, du har seng som du ligger i. Du vil altid være helt til grin. Fuldet af i vane benzin. Stikker svin, du har seng som du ligger i. Afstrækker hver fan. F.I.P. næste fucking lort, men også i mine. Vi losser til lort, der har ikke brug for dig, man. Jeg har ikke brug for det pis, jeg har ikke brug for det fix. Jeg har ikke brug for det fucked up, stuck up bitch. Du er stor med din kæft, med din klik. Men pas på, hvad du beder om. Det kunne jo ske, ikke? Jeg har ikke brug for det fix, jeg har ikke brug for det pis. Hvad så, Louise? Hvor er du henne i dit liv? Og her? Helt konkret, så for helvede, stille gang! Ja. Larmer det helt vildt meget, eller hvad? Ja, men du skal bare larme mere. Okay. Lige herovre, på min venstre side, der var vores afdeling C13-1B, som var den daværende psykiatriske afdeling her på Bispebjerg. Den er blevet revet ned. Ved du hvorfor? Jeg er ikke helt klar over, hvad fanden, hvor de flyttede det hen. Jeg ved ikke, hvorfor de har revet den ned. Jeg ved bare, at de genopfører de genopfører det her. Så åbenbart har det ikke dækket behovet. Men jeg synes også, det var et udmærket sted. Jeg var også selv været indlagt her. Så. Ja. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor. Nej. Men der skal være noget nyt. Vi må gå ud fra, at der er et eller andet formål med det. Men i hvert fald så brugte vi meget den her have. Der er lidt sø, der er nogle bænke og noget, og der er i det hele taget bare en rar stemning. Ja, ved du hvad, vi prøver lige en gang at gøre sådan her. Ja. Så kigger vi lige på de små bænke og den lille sø. Øj, der var et lille rækværk, jeg var ved at falde over. Ja, det var ikke så godt. Se, der står Louise på broen over søen, og det, jeg synes et eller andet sted, det er meget japansk og dejligt. Ja, der er sådan en lidt japansk stemning over det her. Jeg tror også, det er kirsebærtræer, der står der. Kirsebærtræer, så er det også japansk. Det er i hvert fald samme, hvad skal vi sige, struktur. Jamen, det er det, men man kan se, at det er at slægten Pronus, der er at betragte barken. Det, gør man det er nok, meget smart, at man kan gøre det. Ja.
Og herude, der har vi jo holdt kæft, der er glat. Ja, der er nemlig rigtig, rigtig helt glat. Det er sådan noget frønnet. Det er frønnet. Jo, jo, men jeg... Det er kameraskøjten, det her. Nej. Jo, jo, det er. Det er her selv. Se. Derude er Tomskovsvejen. Og her er den plæne, som man som psykiatrisk patient kunne gå ud på, når man kom herover fra. Der er ikke noget mere. Det var her, at hospitalet lå, men her kan man så se, hvordan det så ud dengang. Altså, dengang var det jo en dybt grænseoverskridende oplevelse at komme derind. Altså det at skulle igennem den psykiatriske modtagelse. Virkelig, virkelig grænseoverskridende. Og det faldt sammen med det der kæmpe store uvejr, som var i 2011. Så alt var bare en syndflod. Altså, det hele var en syndflod. Mit liv var en syndflod. Jeg var en syndflod af angst. Men det blev så efterhånden mere og mere trygt at være der. Personalet skabte en tryg stemning. Det tværfaglige behandlingstilbud var meget, meget trygt at være i. Og de øvrige patienter, dem havde jeg det virkelig godt med, og vi, altså, efterhånden som medicinen begyndte at virke, og jeg begyndte at få det bedre, så kunne jeg også begynde at have det sjovt med mine medpatienter. Vi spillede Trivial Pursuit, og vi så film og snakkede, og altså, det føltes lidt som at være på højskole. Bare hvor man nogle gange fik udgangsforbud, fordi man måske lige var lidt suicidal den dag. Det blæser sikkert for meget til at gå over på, hvad hedder det, derovre, over bag ved hospitalet. Det er kapelagtigt, eller? Nej, jeg tænker mere på hele haven som sådan. Lad os prøve, fordi den, altså, hele det område, som Bispebjerg Hospital udgør, er faktisk meget smukt. Ja. Så det, at der var skønhed i omgivelserne, der var træer, og der var, der står nogle statuer og noget, som også, altså, det var inspirerende på den måde. Vi kan jo tage et kig på skønheden. Lad os gøre det. Men det er jo også skønhed, vi kigger på her. Ja. Men den vil være ved det eller ej. Og for træernes vedkommende, så er de jo meget taknemmelige. Det overvejer de slet ikke. Hvis vi kigger opad mod. Mens jeg var indlagt, så gik jeg rundt og hørte Rammsteins Liebe ist für alle da på min MP3. Så det blev soundtracket. Til det her ophold på Bispebjerg. Jeg ved ikke, hvorfor det lige var det, der bare var det album, jeg hørte på repeat. Da jeg blev udskrevet fra Bispebjerg, så tror jeg, du blev indskrevet her, nær sagt, en uge efter. Ja. Og jeg kan da huske, da jeg kom og besøgte, at det var uhyggeligt at kigge på dig, fordi du var ligesom helt væk. Ja. Du var helt sort inde i øjnene. Ja. Og der tænkte jeg, hold da kæft, hvad hedder det? Det var et rigtig, rigtig dårligt, et meget, meget sort øjeblik i mit liv, fordi jeg havde også tabt mig rigtig mange kilo, så jeg forestiller mig, at jeg må have set ret tragisk ud. Altså, jeg kunne ikke spise, jeg kunne ikke sove, jeg kunne ikke en skid. Altså, det tragiske er, at det, jeg mest lagde mærke til, vil jeg sige, det var dine øjne, som var virkelig sorte og slugte. Altså, det var ligesom sådan et fladt blik, som om du var blevet helt væk. Ja, og det er virkelig et godt, altså, den måde, du beskriver det på, er et godt billede på depressionen, fordi det, der også sker, det er, at ens mimik forsvinder. Man bliver til sten fysisk. Man kan ikke smile, man kan ikke udtrykke sine følelser. Altså, jeg vil nærmest sige, at aggression er ikke ked af det hed. Det er sådan en udviskning af alt, hvad man er som menneske. Altså man bliver til sten. Altså vi talte om det der med aggression kontra depression tidligere. Det der med, at når man er aggressiv, så vender man den umådelige kraft ud. Når man er depressiv, så er det på en eller anden måde aggressionens antitese, fordi den er vendt indad. Og dermed bliver den ødelæggende kraft brugt på alt, hvad man er. Hele ens sjæl, hele ens væsen. Det bliver lagt øde af den her destruktive kraft. Må jeg lige høre, hvad blev der gjort ved det? Hvad fik dig til at gå fremad i vognen, havde jeg sagt, igen i livet igen? Altså, hvordan jeg kom over det her punkt? Ja, altså, hvordan det udviklede sig i den rigtige retning, hvad det jo har gjort? Altså, for det første, så fik jeg jo ro.
ved at komme på, på afdelingen derinde. Jeg fik ro omkring mig, jeg fik personale, der, altså, der var nogen, der lavede mad til mig, det var også en fordel. Jeg fik den rigtige medicin, det tog lige et øjeblik, før de fandt den rigtige dosis, og det krævede også, at, at det bipolare aspekt blev taget i betragtning, fordi det var en vigtig del af det at, altså, at kunne udvikle sig i den rigtige retning igen. Så det kræver også, behandling kræver også, at der bliver set på det korrekt, så man får det, der skal til. For nogle er det det ene, for andre er det det andet. Nogle skal ikke have medicin overhovedet. Jeg er rigtig glad for det, fordi at det er tydeligt, at det har gjort en utrolig positiv forskel for, hvordan jeg... der er ikke peaks, der er ikke de der enorme ups and downs, men medicin betyder ikke, at man ikke føler. Og det tror jeg også, der er mange, der misforstår. Der er dem, der misforstår, at altså dem, der tror, at man bliver lykkelig. Jeg tror, altså begrebet lykke, det er så en helt anden sag, og det kan vi gå ind i på et andet tidspunkt. Jeg tror ikke rigtig på det. Men jeg tror på, at man skal være til stede i sit liv, og man skal handle på den måde, der er korrekt for en, ud fra ens værdier osv. Og det bliver man, når man ikke er syg, så kan man gøre det. Hvis man er syg, så er det meget, meget svært at tage nogle ordentlige beslutninger. Nu lander vi pludselig her hos farmoren, som Louise har, altså det kalder jeg hende jo. Louise står og fortæller om, hvordan hun ser fremtiden, og hilser på farmoren. Prøv at hilse på farmoren, som du gjorde dengang, du mødte hende. Eller ikke mødte hende. Du er genforenet med hende. Ja. Ja. Sådan der. Der er sådan lidt fuglelort på hende. Ja, der er fuglelort på farmor. Ja. Men det var din fremtid, Louise. Hvad? Ja, jeg er gået all in i forhold til at være kunstner. Der er nogle forskellige projekter, der skal realiseres. Og det vil jeg gøre med, altså virkelig tage det alvorligt og få gjort det. Og få det udgivet eller udstillet, eller hvad det nu bliver. Altså, når jeg får nogle bedre rammer, sådan noget mere værkstedsagtigt noget end det, jeg har nu, så vil jeg gerne begynde at lave billeder igen. Og jeg har også en børnebog, som jeg tænker, at jeg skal have illustreret selv. Så der er en hel masse ting, der skal arbejdes med. Ja. Fordi det er det, der giver mening for mig. Så en anden ting, der giver mening, det er at være i naturen. Det er også helende, og det er super spændende. Og jeg har også en virkelig fagnørdet naturvidenskabelig side, som jeg bruger, når jeg er ude i naturen, blandt andet til at... arbejde frivilligt for Danmarks Naturfredningsforening, hvor jeg blandt andet laver fredningstjek og sådan, hvad hedder det, biodiversitetstjek, fordi det er sådan en konstruktiv måde for mig at gøre noget for miljøet på, som både gavner naturen og som er fagligt interessant. Så det er sådan de to ting, der fylder mest og skal fylde mest. Og og det med at være kunstner på fuld tid, det er også at arbejde selvstændigt. Så det er der jo så nogle andre udfordringer i. Men jeg er ret sikker på, at det at lave noget, man har lyst til, det er også med til at holde depressionen for døren. Jeg kunne godt mærke, at selvom jeg synes, det var interessant nok på nogle måder at være gartner, så er det ikke det, jeg er. Og det var også interessant at være lærer. Jeg er uddannet lærer. Men det er heller ikke det. Altså, det er ikke det, jeg skal fuldt ud. Jeg vil gerne undervise i skrivning og eventuelt også i en eller anden form for billedarbejde. Fremtiden, den er arbejdsmindet, ja. på den kunstneriske måde. Det er det. Så ser vi lige nu, så ser vi tak til vi siger tak til Louise og til farmor og til hele verden, hvad der nu sørger for, at vi er, hvor vi er. Og til psykiatrien på Bispebjerg Hospital og på Riget, fordi det er super fantastisk dygtige mennesker, og de skal bare have så meget tak. Og jeg håber også, at de får noget mere politisk velvilje, så der bliver kanaliseret flere penge til psykiatrien, så vi både kan behandle dem, der har det dårligt, rigtig, rigtig godt. Ja. Og blive ved med at bryde tabuet om det at have en psykisk sygdom. Og al magt til outsideren. Al magt til outsideren. Yay!